Med hver boring bliver boreværktøjerne skær mere og mere stumpe. En besværlig genopslibning eller udskiftning af boret er nødvendigt, så snart borekvaliteten bliver dårligere. Det er ikke nødvendigt med Hoffmann Groups Garant Hyperdrill skiftehovedbor. Ved dette high-performance-værktøj til fremstilling af mellemstore boringer skiftes kun hovedet, henholdsvis kronen, mens basisenheden bibeholdes. Skærforsatsen tages simpelthen ud af basisenheden, når den er slidt, og udskiftes med et nyt skær. Kronens fastskruning i borets plattesæde sørger for en permanent, præcis og stabil spænding. Ved bor med fastklemte skiftehoveder kan der højst foretages 15-20 skift, da klemningens holdekraft hurtigt aftager. Ved Hyperdrill skiftehovedboret kan dette antal af kroneskift alt efter anvendelsestilfælde og værktøj overskrides markant takket være skruespændemekanismen. Efter udskiftningen af kronen har Garant Hyperdrill skiftehovedboret den samme standtid og den samme længde som før, hvilket garanterer en enkel handling og en ensartet høj processikkerhed. Med dets toskærhoveder er Garant Hyperdrill skiftehovedboret ikke kun dobbelt så effektivt som et etskærs vendeplattebor, men opnår også en højere præcision. Boringens præcision ligger på op til IT9, hvilket kan sammenlignes med hårdmetalbor. De med HSS og vendeplattebor opnåelige tolerancer måles mere large. Udover den store ydelsesevne samt den høje overfladekvalitet, kan Garant Hyperdrill skiftehovedboret også anvendes meget fleksibelt. Skaftet består af meget fast værktøjsstål og egner sig derfor bedre til den stående anvendelse på en drejemaskine end et hårdmetalbor. Skiftehovederne kan anvendes variabelt på basisholdere med forskellig længde, men med samme diameter. Dette muliggør en bearbejdning af varierende materialer med samme basisenhed takket være enkelt skift af hoveder. Derved kan hver holder overvinde et diameterspring på 1 mm. Kun hovedet skal svare præcis til den ønskede diameter. Garant Hyperdrillen udmærker sig ved, at kernehuldiameteren til alle gængse gevindnormer er disponibel på lager. Specialmål kan realiseres på forespørgsel. Med et maksimalt udhæng på 0,5 mm per side bibeholdes systemets ydelsesevne i fuldstændigt omfang. Da det ikke er nødvendigt at genopslibe Garant Hyperdrillen, falder omkostninger i forbindelse med forsendelse samt tilsvarende logistisk arbejde i firmaet bort. Vores tip til det praktiske arbejde: for at bibeholde præcisionen og forebygge en for tidlig slitage, bør man skifte skruerne efter 8 hovedskift. På den måde bibeholdes skruernes spændekraft. Garant Hyperdrill skiftehovedboret giver dig nem handling, en høj processikkerhed, fleksibilitet med hensyn til forskellige materialer, samt høj omkostningseffektivitet takket være reducerede materiale- og fragtomkostninger. For højeste effektivitet kræver premium-værktøjer. Garant. Premium quality by Hoffmann Group.